J.P. Jacobsen, digte. Så standset. Så standset, og der den blodets strøm, som før var vant at rinde, så dirrede også de nerver til ro, og sanserne alle blev blinde. Og hjertet og hjernen virker ej mere. Du er kun støv nu og livløst ler. Lad længes, lad grædes med evighedssavn. Der er kun en stofhåb, en dåd og et navn. For alle gode tanker, de kan slet ikke dø, før endnu bedre tanker er spiret af deres frø. Lys over landet, det er det, vi vil.